Jeg hedder Camilla. Jeg arbejder ved Aros Development som entrepriseleder. Og jeg har været med på det her store, fine projekt, Scandic Hotel, hvor jeg har stået for at lede og styre porbetonmontagen. Jeg hedder Norman Carlsen. Jeg er fra Cella. Vi har sammen med Aros været med til at lave en masse indvendige vægge på det her fantastiske Scandic Hotel ude på Aarhus Ø. Der bliver lavet et spa-område på 15., 16., 17. etage, hvor der er blevet fundet nogle rigtig spændende løsninger, hvor vores produkter tapper rigtig godt ind. Porbeton er blevet valgt til det her projekt på baggrund af, at det er en hurtig montage, der kan komme ind allerede tidligt. Det er et uorganisk materiale, det er modstandsdygtigt over for fugt. Vi er ikke afhængige af, at det bliver bygget i et tørt klima, så derfor så kan vi lave det selv på den her tid af året. Gældende for det her byggeri har vi været næsten alle de forskellige dimensioner igennem, som Cella har for porbeton. Og så har vi fået bestilt de her fine buede blokke i den bestemte radius, der nu har været behov for. Vores samarbejde med Aros har været fantastisk. Vi har leveret godt og vel 7.000 kvadratmeter vægge. Der har været styr på leverancerne, tidsplanlægning, kvaliteten har været helt i top. Der har ikke været noget som helst, der har vedt uden for normen, og den standard, kvalitet og tolerancer, som Cella leverer. Cella har styr på tingene.